Til alle jer, som læser med på den her klumme. På søndag, så er det pinse, og vi skal igen læse om den treenige Guds væsen, høre om Guds ånd, som kom til jorden. De store kristne højtider, de lader sig bedst forstå, bedst åbne, hvis de sættes ind i en samtidskontekst, tænker jeg. Selvfølgelig er der noget evigt fast gældende over både jul, påske og Kristi himmelfart og også pinsen. Men sættes de her store højtider ikke ind i vores samtid, altså gør os nutidige, så at sige, så har det med at blive lidt museumsagtige. Noget, der skete engang for lang tid siden, og så var det det. En mindefest frem for en fest for betydningen i dag. Som sagt, så er pinsen Helligåndens komme til jorden. Og pinsen blev kaldt for kirkens fødselsdag. Pinsen er startskuddet for Guds store mission på denne her klode, nemlig hans menighed skal bære evangeliet ud til alle. Men der er en betydning af Helligåndens entré, jeg tror er vigtig at få sagt ind i vores 2024-liv. Og den handler om Jesu nærvær. Guds ånd vil én ting, og det er at lukke os op for Jesus Kristus. Du er ikke alene om dit liv. Jesus er hos dig. Du er ikke alene om dine problemer. Jesus kender dem. Du er ikke alene om dine bekymringer. Jesus vil bære dem sammen med dig. Du er ikke alene om usikkerheden. Jesus vil gerne støtte dig. Du er ikke alene omkring dine hemmeligheder. Jesus kender dem allerede. Jeg tror, noget af det vigtigste for et menneske er at have en ven. En ven, jeg kan stole på. En ven, der følger mig i tykt og tyndt. En ven, som trasker med mig igennem dagene. Den ven vil Jesus gerne være, og Helligånden lyser på ham. Jesus er en ven, som kan holde dig ud. Jesus er en ven, som holder ud. Jesus er en ven, som aldrig finder dig utålelig eller for meget. En ven, som ikke er dig utro eller som lige glemte dig. Det er den ven, Helligånden tænder et stort lys for i pinsen. Man kan tænke om Guds ånd som noget flyvsk, diffus noget, eller noget, som man hverken kan se, mærke, eller altså påvirke, eller trøste, eller måske vejlede af. Men det er ikke sandt. Guds ånd er Jesus tæt på dig. Guds ånd er Gud tæt på dig. Guds ånd er Guds udstrakte hånd til os, og han siger, skal vi følges ad? Jesus vil gerne gå og leve sammen med os. Men det er jo banalt sandt, at man ikke kan tage på café med Jesus, eller sidde derinde ved sit liv face to face med ham. Man kan heller ikke tage på sejltur, fjeldvandring eller en skovtur sammen med Jesus, som man kan det med en fysisk ven. Guds ånd materialiserer sig ikke fysisk, som du heller ikke kan se vinden, men kun vindens virkning. Sådan er Guds ånd lige så virkende, som var han fysisk hos dig. Hvis du har tid og lyst, så giv dig selv den pinsegave. Langsomt og med blyant, klar til understregning og notater, og læse Romerbrevet kapitel 8. Der får du så meget indblik i, hvad Guds ånd er og vil og gør i 2024. Lige ind i det liv, som vi lever i nu. Slutligt så vil jeg læse et par sætninger fra Jesus, som de står gengivet i Johannes kapitel 14. Sådan har jeg talt til jer, mens jeg endnu var hos jer. Men talsmanden, Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer alt og minde jer om alt, hvad jeg har sagt til jer. Fred efterlader jeg jer, min fred giver jeg jer, jeg giver jer ikke som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes,
og ikke være modløst, siger Jesus Kristus. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig pinse.